jer igennem det her på bedst mulig måde. Og så hvis I har nogle spørgsmål undervejs, så skal I altså stille det også. Og jeg har prøvet at gøre det tydeligt. Kan alle se tavlen? Ja. Gør det tydeligt ved at bruge forskellige farver undervejs. Her har vi stationerne, opstillingsbogstaverne, refererer til opstillingen heroppe. Her har vi overgangspunkter, de kalder jeg den overgangspunkter, det er de punkter, man skal bruge for at komme videre til næste. Og herinde har vi vores slutpunkt. Og overgangspunkter med dem, der kommer til at stå der. Så nu prøver jeg ligesom tage en opstilling gangen, føre den op i skemaet, lave beregningen, og så køre videre. Så satser jeg på, når vi når hen til slut, så er vi, så er vi med alle sammen. Vi stiller vores nivelleringsinstrument op her i opstilling A. Vi har et grønt tilbagesigte til et punkt, der hedder 1001 med en kode, der hedder 10,000. Vores aflæsning bliver 1,2. Jeg skriver A punkt 1001 aflæsning 1,2 og koden den hedder 10,000. Det giver os et sigteplan på 11,2. Så skal vi videre til første overgangspunkt. Og det vil sige, at jeg bruger den her op. Sigteplanen er lige med koden plus aflæsning. Altså man går fra koden op til sigteplanet, derfor plus. Koden, sigteplanet minus aflæsning. Man går fra sigteplanet og ned til koden i bunden af en stadie. Altså, her har vi en aflæsning fremefter på 2,1 for at få koden på første overgangspunkt. Og skal vi lave det her så. Har vi en, der er hurtigt på en lommeregner? 11,2 minus 2,1. Det er vel 9,1, er det ikke det? Nej. Jeg er nok også nødt til at sige, at det er, man skal ikke forvente at få de aflæsninger ude i naturen. Det er ligesom for nemhedens skyld. Hvad siger du? Ja, det skal det være. Det skal være afrunding på. Ellers så bliver det for bøvlet. Godt så. Ny opstilling. B. Sigter tilbage til overgangspunkt 1. Har en aflæsning på 3,7. I skemaet der fører man så O1 ind som punkt. Aflæsning 3,7. Ny kode bliver nyt sigteplan bliver så 9,1 plus 3,7 og det giver 12,8. Så har vi sigteplan her, der hedder 12,8. Vi lige skriver det på herovre også. Så laver vi fremsigte til O2 med en aflæsning 1,9 med vores sigteplan på 12,8.
L2 eller O2, finder vi vores instrument, opstilling C, aflæsning 1,500, og vi sigter til O2, aflæsning 1,5, nyt sigteplan på L 12,4, vi er enige. Her. 12,4. Vi skal videre hen til O3. Aflæsning 2,2. Til O3. Hvilket giver en kode, der hedder 10,2. Sidste opstilling. Sigter tilbage til O3 med en aflæsning 2,4. Hvilket giver et sigteplan på 12,6, er vi enige? Så skal vi have bestemt koden på vores fikspunkt herude, 1002. Vi har en aflæsning der hedder 2,2. Hvilket giver en kode på 10,4. Er vi enige? Så lidt skal også det. Og for så at være helt sikre på, at det her det er den rigtige kode på 10,4 til det fikspunkt, som vi afleverer til vores entreprenører, til en anden landinspektør, til en anden landmåler, så laver vi et dobbeltniveauet. Det vil sige, at vi går turen tilbage igen, løfter instrumentet her, sætter det ned igen, ny aflæsning, og så kører vi hele vejen tilbage igen. Og så skulle vi helst gerne ramme de 10,000 inden for 1-2 mm. Det er et geometrisk linjeniveau, eller dobbeltniveau, når vi gør det begge veje. Okay? Super. Spørgsmål? Jo? Skal man sætte statet og instrumentet samme sted igen til tilbage? Altså, hvis du skal bruge de her overgangspunkter til noget, hvis man nu forestiller sig, at alle de her punkter, de var nye fikspunkter, så skal du sætte statet det samme sted. Instrumentet er lige meget, men statet skal være det samme sted. For netop at få den her overbestemmelse ved et dobbeltniveau, så får du 2 målinger til hver, så har du en overbestemmelse på den. Og så har du mulighed for at midle dem også der. Så har du en fejl herude, og så har du 2 bud på hver fikspunkt. En anden god ting ved at bruge faste overgangspunkter, når man laver sådan en dobbeltniveau, det er altså også, hvis du kommer til at, hvis man forestiller sig, det er sandsynligt, at man skulle lave en fejl, så kan du se, når du kommer tilbage igen, jamen jeg er enig om, at koden på O3, det er den samme frem og tilbage. Det er også den samme på 2'eren, frem og tilbage. Men her går det galt, og her går det galt. Så behøves du jo ikke at gå hele vejen tilbage igen og starte forfra. Så starter vi jo bare her. Og så kører vi. Fordi vi ved, at O2 den er okay. Så fejlen den er sket herhenne i sidste afdeling. Og så kan man køre på igen. Og forhåbentlig få det rigtigt der. Mulige fejlkilder.
instrumentet det er i orden. I har kontrolleret sigtelinjens skævhed. Så kan der være noget, som Dark han spurgte mig om. Det kan være parallakser. Nu skriver jeg det sikkert forkert. Nu prøver jeg. Altså, man ikke har justeret fokus på ens okular. Så prøvede Chris og, hvad det hedder, Jakob, nemlig at de fik faktisk en fejl på en 3-4 cm på deres kontrol. Netop fordi de ikke så tydeligt nok. De fik en klar nok aflæsning. Så fik de styr på parallakserne, og bum, så passede det inden for en millimeter. En anden fejl kunne være, at stadieholderen han kløjser i det. At når man flytter instrumentet fra B til C eksempelvis, så sætter man ikke stadiet det samme sted. Hvis man tager den op og løfter den, og så kommer der en eller anden gående, man lige skal kigge efter, og så kigger man efter den, så sætter man stadiet ned igen i et forkert sted. Så får man en fejl igen. Altså på tilbagevej? Ja, på tilbagevej. Eller også bare på et hvilket som helst skift, du laver. Hvis du ikke bruger det samme overgangspunkt mellem B og C, så har du den her aflæsning her, og den der aflæsning. Der vil der være en fejl på det. Nå, ja, altså du tænker, hvis han står derinde, mens ja, og så løfter den eller et eller andet. Ja, og så sætter den ned ved siden af. Hvis du for eksempel havde den over på kanten af kantstenen, løfter den, og kigger væk, og så sætter den ned i bunden af kantstenen. Så får du en fejl på kantstenens størrelse. Jakob. Hvis jeg erfarede, at den der mål i vinden, den stod og dansede. Stadiet. Men det er rigtigt. Vi kan lige skrive her. Hvis vi nu skriver forkert overgangspunkt. Kan vi ikke definere alle de der fejl som aflæsningsfejl? Jo, det kan man godt sige. Det er jo i bund og grund det, der sker. Jo, men når jeg tænker aflæsningsfejl, så tænker jeg, at du som operatør af instrumentet har kigget forkert. Så har du aflæst forkert på stadiet. Det kan være en anden en. Vi kan sige, hvad kan vi kalde det? Dårlig stadieføring. Altså, at den ikke er ordentlig i lod. Det kan skyldes mange ting, det kan være værre og så videre, ikke? Men vi kalder det dårlig stadieføring. Og så den sidste, som jeg ser som en, som Mads har nævnt, er altså en aflæsningsfejl. Umiddelbart vil jeg mene, at det her det er de 4 hyppigste fejl, man laver under et geometrisk reglement. Og hvis man har lavet sådan en fejl, og man kommer tilbage hertil, og man kalder den her for 9,8, der er ikke andet end at starte forfra. Der kan det være en fordel at bruge faste overgangspunkter, så man kan vende tilbage til dem og finde ud af, hvorhen er det galt. Ellers er det bare forfra. Flere spørgsmål? Ikke tilfælde. Står det klart? Krystal? Skide godt. Du må godt stoppe noget.